vi pratar ju om hönsen. Och nu är det ju många som sitter och tittar på ditt tv-program som säkert funderar att men vem sköter om dina djur nu när du reser iväg? Ja. Nu, för det första så vill jag säga jag reser inte särskilt mycket fordi att hålla på med något sånt som det vi håller på med just nu. Ja, men det är ju ett sånt livsprojekt. Alltså det är ju fordi att at det ligesom er der, at vi lægger alt vores kærlighed hjemme på gården på at gøre alle de ting. Men selvfølgelig, fordi at jeg holder på med de ting, jeg gør, så er der jo mange, som jeg byder mig til at komme på alle mulige pladser. Så når jeg siger ja til noget sådan her, så er det min familie, min kone, som ser efter dyrene og sådan, og derfor er det jo vigtigt, at altså, så jeg har jo ikke gjort andet de sidste dage, end at tjekke indjæring og alt sådan, for jeg ved jo også, hvad som hænder om kurser, når de springer løs, mens jeg er væk. Og sådan kan det hända sånt? Nej, men om sådan hænder, så hænder det jo altid, når man er ute at rejse, ikke? Sådan er det jo bestandigt, når man har djur. Så. Ja, men så är det. Men med djur är ju en sak med självhushållning, men så tänker man ju ofta på det här med att odla. Finns det någon sån här gröda som du odlar som du ofta tänker att men varför odlar inte alla det här? Någon som är extra vettig att hålla på med? Nej, men det är ju sådan, alltså jag har tänkt sådan, alltså sådan noget som pumpker og squash og sådan noget ting. Der har jeg jo sådan i alle år tænkt, at det her, det er jätteenkelt. Det her, det kan jo alle gøre, fordi det er en trivelig plante, og det er så enkelt at holde på med. Men nu sådan et år som i år, så har sommeren været så dårlig, at vi har nærmest ikke haft pumpker hjemme i hagen. Så derfor så, jeg ved ikke om der er noget, som jeg synes sådan er særskilt enkelt. Alle planter har jo ligesom, der er jo udfordringer ved alle typer odling. Men når man odler så mange forskellige ting, som vi gør, så ender du jo altid med at have tilrækkeligt mat alligevel. Selvom en ting har fejlet, så er der noget andet, som er blevet godt. Men jeg synes ikke, jeg tror, det som kanskje nok er det, jeg mener er det enkleste at odle, i hvert fald i Danmark, det er frugttræer. Altså bær og frugttræer og buske og alle sådan ting, sådan flereårige ting. Jamen det er jo sådan, jo længere du tænker på at plantere et æbletræ, jo længere tid går der, før du får lov at høre dig det første æble. Men når først du har planteret det, så går det jo nærmest bare en vej, og hvis det er nogle ordentlige, robuste sorter, jamen så trænger man nærmest ikke at gøre noget. Det ordner jo resten selv. Og klarer du ikke at samle ihop alle æblerne, jamen så finder fuglerne dem og har det mysigt med dem. Ett äppelträd visar också säkert att du tänker stanna kvar på platsen. Ja, men det gør det. Ja, altså det var med en gang, den pladsen hvor jeg bor, der har jeg ikke ejet alt jorden altid. Men med en gang at vi fik gjort ordning med at jeg fik købt noget af det sidste jorden tilbage, så det her jorden som er en del af gården nu. Så det første jeg gik ud og gjorde, det var at plantere omlag 700 frugttræer og buske og alt muligt. 700? Ja, for man planterer først, når man ligesom ved, at her det er, nu er det mit land, her bliver jeg boende for en stund. Så. Med 700. Jo, men man måste ha lidt. Så.